Goddag og velkommen til den første video i forbindelse med Flip Classroom. I dag vil vi se på, hvordan man laver en key-i-anden test, og der findes to forskellige key-i-anden test. Den ene hedder en goodness og fit test, den anden den hedder en uafhængighedstest, key-i-anden uafhængighedstest. I dag vil vi se på goodness og fit, og det vi prøver at se, det er, hvor godt passer vores data på nogle data ude fra den virkelige verden. I det her tilfælde er det dataene fra en terning. Vi kan se det her. Vi kan se, at vi kan slå 1, 2, 3, 4, 5, 6, og vi kan se, hvor mange gange hver tal er blevet slået. Og jeg vil prøve at se, hvordan passer det på, om den her terning her skulle være ærlig, altså om den slår hvert udfald lige mange gange. Til dette der skal vi have en nulhypotese. Den er beskrevet hernede. H0 sandsynligheden er en sjettedel for hver af de 6 udfald. Det vil sige, det er vores hypotese for, hvordan terningen opfører sig. Det her det vil vi snakke noget mere om i timen. I dag er det bare en metode til, hvordan man laver en goodness og fit test. Det første jeg har gjort, det er, at jeg har taget mine testdata, så har jeg skrevet dem ind. Vi kan se, for 1'erne er det 89, for 2'erne er det 86, 91 og så videre og så videre. Hvis vi kigger på vores tal eksempel igen, så vil I gentage at se, at de her tal her er lige med hinanden. Det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil taste de forventede værdier ind, altså de værdier, vores nulhypotese giver os. Og i det her tilfælde, der vil vores nulhypotese give os, at der skal være 100 af hver udfald, fordi der bliver slået 600 gange. Det kan vi se heroppe. Og der er en sjettedel chance for hver. Derfor vil vi forvente, hvis det her er en ærlig terning, at få 100 udfald af. Det kan I se at taste ind her. Vi har de observerede værdier her, som vi har tastet ind. Her har vi de forventede værdier, hvor jeg har sat 100 ind i hver. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal udregne key-i-anden, for den fortæller noget om sandsynligheden for det her det går. Hvis vi prøver at kigge på vores definition, så kan vi se, at key-i-anden er betegnet ved at være summen af den observerede værdi minus den forventede værdi i anden divideret med den forventede værdi for hver af vores stikprøver. Det vil sige, her for terningen vil det være for 1, for 2, for 3, 4, 5 og 6. Det går jeg ind og udregner herinde i key-i-anden, og jeg regner den lige ud uden i. Så det vi kan se nu, det er, at hvis vi kigger, så havde jeg udregnet den observerede værdi minus den forventede værdi i anden divideret med den forventede værdi for hver af indgangene. Den observerede værdi minus den forventede værdi i anden divideret med den forventede værdi. Det har jeg gjort for dem alle sammen. Nu skal jeg lægge alle dem her sammen. Hvis vi kigger på definitionen, så skal jeg lægge dem alle sammen for at få den endelige key-i-anden værdi. Det gør jeg nu. Det kan vi se nu hernede i den samlede, det er den der, har jeg nu lagt C1, og C2, og C3, og C4, og C5 og C6 sammen. Det kan vi se hernede. Det tal det giver 320 25 dele er vores key-i-anden værdi, som også er den værdi, vi så har her. Den skal vi taste ind i en det vil vi snakke mere om, men den skal vi have udregnet key-i-anden værdien på, så derfor så går jeg ind og udregner den i regnearket. Vi skal nu udregne tallet p, og det gør jeg lige i mellemtiden, imens jeg har pauset den, så har jeg lige rettet det, således vi har fået et decimaltal dernede ved at sætte et punktum på den observerede værdi. Den måde jeg har udregnet se på, det vil jeg have skrevet key 2 cdf, det vil sige hernede, key 2 cdf. Så har jeg skrevet min key-i-anden værdi ind her, jeg fandt her. Så har jeg skrevet uendelig ind. Uendelig, den fandt jeg over i bogen. Så var der en, der hedder tegn. Hvis vi prøver at give, vi plejer at være der. Så er der en, der hedder tegn, og der ligger tegnet uendelig der. Og så endelig er et antal af frihedsgrader, det er det her tilfælde 5. Vi kommer til at snakke om det, men det er det, fordi der er 6 observationer, og antallet af frihedsgrader er antal observationer minus 1. Det giver os værdien 0,03. Og det vælger jeg gange med 100, fordi det her det er et procenttal, det er decimalrepræsentation af et procenttal, og for at den er 3,3%. Så snakker vi senere om noget, der hedder signifikansniveau. Det kommer vi også til at snakke om næste time. Men det her det er mindre end 5. Og derfor vil vi i mindre end 5% af tilfældene få disse testresultater på en almindelig terning. Derfor vil vi forkaste hypotesen om, at det er en ægte terning. Det var en lille introduktion til, hvordan man laver en key-i-anden uafhængighedstest. Jeg vil lige hurtigt opsummere. Vi laver de observerede værdier og skriver ind. Så ud fra nulhypotesen, som vi snakker om i timen, der udregner vi de forventede værdier. Ud fra dem, der udregner vi key-i-anden, en del key-i-anden for hver
observation, og så er det til en samlet key 2 værdi. Den key 2 værdi bruger vi sammen med funktionen key2cdf til at finde en p-værdi, som er vores sandsynlighed, og det baseret på den forkaster vi hypotesen eller beholder hypotesen. Det var første video. Tak fordi I var